frimor. Ja. Det skal være i god tid. Åh, Diablo! Det er nok lidt langt. Vi kommer der på tidligt. Vær klar. Jeg ved, hvad det koster at få 2 milliarder. Hvad er for en? Lamborghini. En orange. Vi ved, hvor man gør det. Lad os se på den her. Yeah.